Victor har svømmet to gange den her, og den ene gang svømmede han alt for hurtigt fra start. Den anden gang svømmede han alt for langsomt fra start, og det han prøver at ramme nu, det er en ting midt imellem, og så håber han på, at det kan give lige det halve sekund mere, som han så gør, at han er helt tilfreds, og han i hvert fald ved, at han har fået det optimale ud af løbet. 26.4 lå han ud på, da han svømmede for langsomt. 25.7, da han svømmede for hurtigt. Lad os prøve at se, hvad den første 50 meter den bliver her. Den skal gerne være et eller andet sted, måske omkring 26.0. Så er vi glade. Victor Bromer altså ind mellem de gule banetårsmarkeringer her, nederst ind på de to baner. I de to baner med den gule banetårsmarkering, der er C 25.9, fuldstændig som vi har kaldt med det. Det kan ikke være bedre. Det er vi meget tilfredse med her fra kommentatorboksen i hvert fald. Det ligner det skal. Og så hedder den 55.0, da han svømmede for hurtigt, og 56.3, da han svømmede for langsomt, så ned om nærheden af de 55, ikke helt nede på 55.0, så er vi glade her. De er meget lige nu, men jeg tror altså, det er en Victor Bromer med overskud på de sidste 100 meter stadigvæk. Det ser godt ud, det ser fint glidende ud. Det er Kosenowski, jeg er mest bekymret for på bane nummer 5 ved siden af Bromer. 55.6, det er 16 fra, at han svømmede for hurtigt, men langt hurtigere end semifinalen i går. Ja. Og nu skal der så ske noget. Den tredje 50 meter er jo ofte den helt afgørende i 200 meter butterfly. Der skal virkelig fightes på tredje 50 meter for ikke at gå i stå der. Og Victor, han er altså fuldstændig med i løbet her. Kosenowski kommer også godt derind på bane nummer 1. Det er Bisko på bane nummer 3. Kosenowski, han er stadigvæk lidt efter, men han har godt fast stadigvæk. Lad os så se tiden her. 1.25.32. 7/10 fra, da han svømmede rigtig hurtigt, men langt hurtigere end i semifinalen i går. Har han så bare lidt overskud til sidst, så kan det blive dansk guld. Men hold så øje med Bisko også, og må ikke også Kosenowski, han vil komme på bane nummer 5 de sidste meter, men det er Victor Bromer, der trækker fra nu. Han har overskud, Victor Bromer, og så skal han ikke gå kold til sidst. Kom nu, Victor! Kom nu, tag den guldmedalje, Victor Bromer. Det vil være vanvittigt, hvis Danmark får 2 guldmedaljer i træk her ved VM med 2 Aalborg-svømmer. Det gør han! Victor Bromer! Ja, yes! Sådan, Victor! 1.55.29. Det er guld til Danmark igen. Hvor er det dejligt at kunne sige det, og det er da også ny nordisk rekord. Victor Bromer, kæmpe gennembrud til begge de 2 Aalborg-svømmere. Hvilken aften, og her står bagved Mie Nielsens far, i øvrigt den tidligere dansk rekordholder og medaljevinder på netop den her disciplin, 200 butterfly. Benny Nielsen klapper selvfølgelig også jublende, dels over egen datter, og naturligvis også over Aalborg svømmeren Victor Bromer. Hvilket løb, og der gjorde han jo fuldstændig det, vi har efterlyst. Sådan skal der svømmes. Fuldstændig, jeg står med kuldegysninger i det her over det hele. Det var da bare for fedt, det her.